Mit navn er Christian Rosenberg, jeg er rejseleder for Risskov Rejser. Man skal tage til Færøerne for at opleve uspoleret natur. Man skal tage til Færøerne for at opleve en del af rigsfællesskabet, hvor de færreste har været, og som kommer som en stor, positiv overraskelse for langt de fleste, som besøger Færøerne. Vi bor i Thorshavn. Thorshavn er vores base på turen, og vi tager ud fra Thorshavn på udflugter. Vi kommer til at besøge naturområder, vi kommer ud at sejle, vi kommer ud til øer, vi besøger en fårebonde. I det hele taget så oplever vi den færøske kultur. En vigtig del af vores rejse til Færøerne er, at vores rejseledere har et indgående kendskab til Færøerne, er kommet der gennem mange år eller bor på Færøerne. Og det gør, at vi kan tilbyde nogle ting, som ellers er svært at komme i nærheden af. Vi besøger for eksempel en kongsbonde, hvor vi får kaffe og en snak om livet på Færøerne. Vi kommer ud i en landsby og oplever ægte færøsk dans, som ikke er et stort turistshow, men som vi har fået i stand, fordi vi har arbejdet med Færøerne i så mange år. Og vores rejseledere på Færøerne har personlige kontakter. Det er med til at give vores rejse et helt unikt præg, så vi kommer tæt på den færøske befolkning og tæt på naturen. Højdepunkter er der mange af på vores rejse til Færøerne. Man kan nævne fuglefjeldet på Nolsø, hvor vi sammen med en lokal fugleekspert kommer ud og ser fuglefjeldet. Høre om fuglene, høre om livet på de små øer i Færøerne. Et andet højdepunkt er, når vi sejler ned til Suderø. Sejler om morgenen, kommer hjem igen om aftenen, men oplever livet på Suderø, som ligger meget isoleret fra Thorshavn. Og vi kommer for alvor ind under huden på den færøske kultur, og det hele er selvfølgelig krydret med den uspolerede natur, man finder overalt på Færøerne. Et tredje højdepunkt er den lille landsby Jokf, som er i Danmark berømt, fordi at kronprinsesse Mary var der. I Jokf er der en fin udsigt ud over havet mod de nærliggende øer, og derude jamen, der er der en lille bænk, man kalder for Marys bænk. Landsbyen Jokf er en typisk lille færøsk landsby, smukt placeret, og vi spiser også frokost i Jokf. På vores rejse på Færøerne er der god tid til at opleve landet og få et indtryk af, hvor forskelligartet det også er fra ø til ø. Og vi kommer altså tæt på færingen. Vi taler med færingen af hjemme hos den, så man sidder ikke bare som turist isoleret i Thorshavn.